What the fuck? Hej, værsgo, og velkommen til min lille video med Roblox. Ja. Yeah. Vi skal spille Let's Race. Ja, med Alexander. Godt. Kom nu, Alexander, for helvede, du er så pisse langsom. Det siger du. Og jeg har en gearstang. Sådan der. Kom nu. Så kan du lære det, hvad vi begyndte. Nej, vi skal så skal jeg køre sådan her, mens jeg sætter musik på. Supernova. Kom nu. Sådan der. Hvis I ikke kan høre det, så er det bare synd. Så jeg skruer lidt højere op. Jeg spiller på Kasper. For helvede, Alexander, det er 14. Okay. Tag jeg for gay. Nej. Alexander, du er pisse til, når du holder der. Jeg kommer videre. Everybody. Damn. Hvad? Alexander, for helvede, hvor fuck er du? Piss up. Ja, jeg vil lige blive pittet. Ja. Det måske. Nej, det er det ikke tid til. Okay, dem derude, som der spiller Roblox, så må I gerne finde mig. Nej, bare til stille, Alexander. Nej, min bil er fast! Nej. Det var den bil, jeg skal køre. Supernova. Hvis I vil høre den her sang, så søg på Supernova. N-O-V-A. Så staver man til Nova. Bare så I ved det. Og selvfølgelig, jeg håber, I ved, hvordan man staves til super. Ligesom Superman. Okay. Det kan de også. Det kan I høre der i baggrunden. Yeah! De er så fræk. Det er smidt. Bruger du den? Fuck på side. Jeg bruger bare den syge. 27! Hvis vi lige lege bumle. Supernova. Piss up. Du er her. Kom og giv mig mere. Fuck, jeg er dårlig til det her. Okay, alle jer derude. Okay, så skriv en kommentar, hvis jeg er fucking dårlig til at køre. Eller bare skriv, hvis jeg er god. Bumle. Okay. Hvis I finder mit navn, så kig derop. Ja, jeg tror faktisk også, det var det race. Ja. Nej, shit. Jeg tror også, jeg vil lave lidt South Park, The Stick of Truth videoer.
hvis I kender det spil. Og så tror jeg også, jeg vil lave lidt flere Minecraft-videoer og sådan noget. Det er Alexanders telefon. Og ja, vi sætter den lige på pause imens, så kører jeg bare rundt og sådan noget. Håber jeg. Nå, ses så længe. Og velkommen tilbage igen. Oh shit. Check that booty. Okay. Skal vi høre den en gang til? Nå, okay. Alexander siger nej. Så det betyder ja. Ja, bare gå lige. Jeg skal nok sætte den på flere gange, når vi spiller. Og bare så virkelig, den stammer fra Paradise Hotel. Hvis I også ser det. Three, four. Det. Supernova. Jeg ryster så meget med dem til, om man får... Ja. Det gør jeg bare nogle gange. Her. Så kommer de mig mere. Yeah. Jeg tror bare, det er sådan en lille race-video. Ja. Ja. Men så lader jeg gå lige på toilettet. Det er ikke nogen skam. Jeg tror faktisk bare, den skal handle om, at jeg bare skal køre lidt rundt. Jeg kan også vise jer nogle af de andre biler. Fuck, den crasher! Den der. Den crasher meget. Hvad skal vi den? Hvad skal nu? Det kan vi godt til. 2. Ja. My. Jeg tror ikke jeg må, eller no, ja. Lad mig se. Når den der musikvideo, så tror jeg vi stopper videoen. Så må jeg også gerne lige finde mit baggrund. Jeg skal måske have en ny på et tidspunkt. Den er bare Gumle. Det er Gumle, en af mine bamser. Det er en giraf. Den fik jeg i Odense. I Odense, så fik jeg den. Der var sådan en lille sød i. Så havde jeg bare lyst til at få den. Og jeg skal til luksus sommerhus. Så I ved det derude, jeg skal bare i luksus sommerhus på Jylland. Så jeg skal tale jysk, ikke? Jeg plejer normalt at sige gods, men ikke? Så nu skal jeg være klar til Jylland. Nej, jeg crasher. Jeg er ikke ude, Alexander, så det var synd. Jeg tror faktisk bare, jeg vil holde min bil her. Jeg tror bare, jeg vil holde min bil et eller andet sted her. Og jeg skal på luksus sommerhus på Jylland. Så jeg skal tale jysk. Ikke? I får måske at se min bamse, der hedder Guf og Gumle. Den der hedder Guf, det er den, der er en flodhest. Den er meget sød. Og så er der også Gumle. Det er giraffen. Den fik jeg i Odense. Hvis jeg ikke har haft sagt det, men... Så nu tror jeg faktisk, den er færdig. Ja, det er den. Jeg tror, det var den her video. Det er jo... Jeg tror, det var det. For helvede, shit. Ja, det er så Guf, en af mine lille venner. Bamse. Jeg tror, jeg vil spille det der spil. South Park The Stick of Truth på et tidspunkt. Og måske også... ja, Team Fortress. Jeg ved ikke. Men det kan godt være. Måske også lidt Loadout. Og lidt flere Roblox. Og en masse Minecraft. Ja. Yeah. Og bare så ved, jeg har Skype. Hvis der